Der hedder Sig det højt. I der bestandigt hævder, at enhver sin egen lykkes med. I der igen og igen siger, man kan hvad man vil. Sig det. Sig det, så høres på sygehusenes gange, hvor mennesker ligger og drømmer om at komme ind på en stue. Sig det til dem, man kan hvad man vil. Sig det til de unge, der bliver bundet af gæld for at få en uddannelse, og som nu får at vide, at de skal til at omskoles. Sig det til dem. Enhver sin egen lykkes med. Sig det til de efterladte efter den langtidsledige far, der tog sit eget liv. Sig det. Man kan, hvis man vil. Sig det til de enlige mødre, enhver sin egen lykkes med. Sig til dem, hvis børn står på lange ventelister. Man kan, hvis man vil. Sig det til de frasorterede, hvis rettigheder stadig skal skæres, enhver sin egen lykkes med. Sig til dem, der forgæves søger en bolig, men som ikke har en million til en ejerlejlighed. Man kan, hvis man vil. Sig det til de ældre, der må blive i sengene weekenden over, fordi plejehjemspersonalet igen skal beskæres. Sig det til dem, enhver sin egen lykkes med. Sig det til de utallige ud over kloden, der ikke aner, hvad der er spist som et. Sig det til dem, man kan, hvis man vil. De der tilhængere af kræfternes frie spil, og som altid regner med, at det er andre, der skal tage spillet. Sig det højt, igen og igen, så jeres andel i det, der nu sker, kan stå klarere for endnu flere, hvis eneste mulighed er at finde sammen og sige, nu vil vi ikke finde os i mere.